Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her og strikker, og jeg tror, I alle sammen kender alle de her streger, vi kan have på vores mønster, på avisen, alle mulige steder. Sætter vi lige en streg, når vi skal holde styr på, hvor mange pinde vi har strikket, eller hvor mange gange der er, indtil vi skal tage ud eller ind. Men vi har faktisk nogle gode midler til at hjælpe os med at holde styr på, hvor mange omgange vi tager. Prøv en gang at se de forskellige strikke omgangstællere. Her sidder jeg med en af de klassiske omgangstællere, som har set sådan ud i rigtig mange år. Og det er den type, som vi sætter på pinden, når vi strikker på jumperpinden eller strømpepinden for eksempel. Og det er bare en lille skala her, vi drejer frem og tilbage, hver gang vi har taget en omgang. Når man køber sådan nogen, så ligger der som regel to i, som man har til forskellige tykkelser strikkepinde. Og helt klassisk drejer man simpelthen bare for hver omgang, man har strikket. De er fine, men de fylder lidt. Så hvis det er, at vi skal strikke på rundpind, så er der egentlig lidt samme princip her. Her har vi den samme mulighed for at tælle. Men den hænger i sådan en tynd ring. Så det vil sige, at når vi strikker på rundpind og skal have noget lukket sammen, så fylder den ikke imellem maskerne. Og vi kommer automatisk forbi den, når vi kommer omgangen rundt, og så lige drejer et stykke frem. Så findes der også en strikkefisk, sådan en fin, flot sag her, som kan bruges både på jumperpinde og på rundpinde. Og der har man simpelthen en ring for hver omgang. Og så står der et lille tal. Så første pind har vi her. Når jeg har strikket den, så rykker jeg op på nummer to ring, og så står der anden pind, og sådan kan jeg tælle helt op til 9 pinde her. Så den hænger simpelthen her i strikketøjet, uanset om det er jumperpinde eller runde pinde, og hedder en strikkefisk, som kan hjælpe med at holde styr på antallet af omgange. Så er der også en elektronisk udgave. Det er denne her. Man kan sætte den på sin finger. Den kan også ligge på bordet foran en, og man tænder den her og tæller hver omgang ved at trykke på den store knap her. Når man skal starte forfra, så resetter vi på den lille knap. Så også en enkel måde at holde styr på det. Den er der så også mange, der bruger på golfbanen. Jeg har overvejet at tage den med på bar, så jeg kan tælle, hvor mange drinks jeg har fået. Men alt i alt har vi meget sjovt og godt strikkegang, så vi kan undgå vores pindesystem her med kuglepinden. Og hvor var det nu, vi var? Hvad for en række var det nu, vi var på? Det hjælper de her fantastiske omgangstællere og strikkefisk også med. Rigtig god fornøjelse.